Goddag. God aften. Jeg er Flint, så jeg lader min store søster få lov at få mikrofon. Det plejer nemlig ikke at være noget problem at gå over sådan en lille snotsal op som den her. For det første, tusind tak, fordi at vi måtte komme. Tak til Kari og tak til René. Kari er vores lille søster. Så Gud nåede at trøste. Hvis du ikke lige snubber 25 år mere med hende. Og hende vil vi ikke have tilbage igen. Nej, vi havde egentlig noget andet også. Vi havde et lille indslag. Men da vi så det her program, så tænkte vi, ja, det er i hvert fald en ting, der er helt sikkert. Det er René, der har lavet det her program. Der var ikke ret meget at dæmme til tilfældighederne her. Det var tight. Så det andet lille, det må vi have til gode til en anden god gang. Måske om 25 år. 25 år, ja. Så det glæder vi os til. Så nu vil min kære storesøster forklare jer en lille smule om, hvad det her det går ud på. Ja, altså nu er der jo faktisk nogen, der er kommet os lidt i forhold med noget af det, der skete der for 25 år siden. Men som I kan se, så har der jo siddet sig nogle nisser ind. Ja, det var der er nisser. Ja. Og vi har tænkt, det var for 25 år siden til jeres bryllup, der sned der sig nogle nisser ind. Jeg ved ikke, om I selv kan huske det, men det kan vi. Og så tænkte vi, de der nisser, de skal altså også med til jeres fest i dag. Så de er også nede sig med, og de har fulgt jer, tænker jeg, lige siden. Er det ikke noget med, at nisserne flytter med? Ja. Så de får altså også en lille hjørne i jeres fest i dag. Og jeg prøver lige at runde den en lille smule op. Det betyder faktisk, at vi rent faktisk har tænkt os at fortælle et lille eventyr her i aften. Der handler om nisser. Om nisser. Og nu skal vi se, om det ringer nogle klokker et eller andet sted. Juleklokker, det må I selv om. I hvert fald klokker. Og det her julenisse-eventyr, det startede faktisk i det forrige måned. Fordi der var der engang to helt unge nisser, som af deres forældre var blevet sendt ud på en mission. Altså, det var det. De skulle ud og dygtiggøre sig, og de mødtes helt tilfældigvis i Danmarks ældste by. Og dem, der ikke ved, hvordan den ligger henne, så ligger den lige lidt syd for Kongeåen. Over i Sydjylland. Og der lærte nisserne, de begyndte i hvert fald på at lære at læse og skrive. Og de fandt også ud af, at det der med at lave nogle gode ting sammen, det gav ligesom mening. De var rigtig gode til at lave ting sammen dengang. Og begyndte sådan så småt at missionere en lille bitte smule. Og det der med at missionere, det blev ligesom en livsstil for dem. Og så det gik hverken værre eller bedre, end at de bestemte sig for, at de ville sådan rejse ud i den store verden og lære andre nisser noget mere om at læse og skrive. Ja, og så lagde de jo kursen østpå. Vi har fået plads med. Det er nødvendigt. Den vej. Østens land. Og de drog over mange landegrænser, og så endte de op i Indien, som vi jo så har blivet om. Og her stod de over for mange yngre nisser. Og de nød godt af deres viden. Men de stod også over for mange mærkelige fremmede dyrearter. Og så lærte de noget om, at man skal ikke bruge en loftsventilator, når der hænger en abe op i den. For det giver bæresvineri. Det vil jeg gribe en lille smule videre og begynde at snakke om det med dyr. Fordi at dyr er et ømtåligt emne på mange måder. Altså dyr har været
positive elementer, men også negative elementer. Og aber ja eller ikke aber, det kan man altid diskutere, men der har i hvert fald været heste blandet ind i det her. Der har været katte blandet ind i det her, hunde blandet ind i det her. Vi ved ikke helt, hvor mange rensdyr, der rent faktisk har været ind over. Men mange dyr har der været blandet ind i det. Og vi må være helt ærlige og sige, det er de fandme ikke gode til. Og jeg kan ikke, for vi nævner aldrig navne, men det ene er måske en lille anelse bedre til den, end den anden. Men de har i hvert fald fundet ud af, at sammen er de ikke rigtig så super gode til det med dyr. Nej, sammen. Sammen. Ja. Det er ikke godt. Nej. Men de har fundet ud af, at noget af det, de er rigtig gode til sammen, det er sang og musik. Så vi ender jo faktisk op med en spillenisse og en syngenisse lige pludselig. Og det finder de faktisk ud af, at det her, det virker. Og det virker godt. Ja, men så vil de jo hjem igen. Ja. Ja. I øst og vest. Og så endte de op i noget, der hedder Dover. Dover? Jeg har googlet. White Cliffs of Dover. Ja, og ved du hvad? Jeg fandt ud af inde på Google. Nej. Det har noget med vand på. Det har noget med en tunnel også. Under vand. Det. Og det har noget med euro. Euro? Euro-tunnel. Det må du ikke sige til England. Men nu var det jo det, at alt det her, det skete jo i det forrige århundrede. Så fandt jeg også ud af, at i det forrige århundrede, der kom deres første nisseunge jo til verden. Ja, nå. Ja. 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 Men life must go on. Yes. Så efter at have opsøgt de sydlige regioner, så lå de i mod Norden, så vi kan sige. Og der endte de ude på landet på en gammel forladt landbrugsskole. Der var måske også noget gammel og hyldeofte. Hyldeofte og gamle nisser. Ja, der var rigtig mange gamle. Der var rigtig mange gamle nisser, og der er også nogle sted i aften. Ja. Men der, der var også unge nisser. Der var også unge, ja, det stod der også. Der blev de jo så også for tid. Men de kom jo så også ind i det nye årtusinde der. Og der fik de jo så deres anden nisser. Ja. Jo, ja, det er jo også meget godt med de nisseunger, men vi skal jo ligesom videre i verden, ja, fordi at vi er også nødt til at, de er stadigvæk selv unge nisserne. Ja, ja. Fordi det ender jo lidt med, at igen, så drager de faktisk sådan østen, der kalder igen et eller andet sted. Og det er de her vise mænd i øst og vest, og hvor de nu end er fra, som kalder på den. Og så drager de altså i øst på igen. Og ender sådan cirka, ikke så langt herfra, cirka her. Og finder ud af, at man kan blive opgraderet som nisse. En ting er, at de havde fået nisseunger, uden egentlig at være nissefar og nissemor. Ja. Men nu blev de altså nissefar og nissemor i eget hus, for at kalde det som det er. Og det må man sige er jo rigtig fint, at de er kommet så langt og bliver nissefar og nissemor. Det tror jeg. Og så efter mange år her, det her land, Østens land, ja, så rykker det lidt i nissefar. Ja. Nu vil han gerne ud og, ja, jeg ved ikke, hvad han vil. Han afsøger lidt deroppe op imod Grønland. Det er ligesom om, at det måske er noget juleagtigt, halløj. Ja, sådan er det. Det må være sådan nordvest. Ja, jeg tænkte, hvad vil han op i Jordmanden? Nej, det kan godt være, det ikke lige var det. Nej, men så tænkte jeg, måske var der en anden mission, der ikke var noget helt i mål. Så måske har han tænkt, jeg skal lige op og præge noget der, og se om ikke de får lidt mere styr på det der kultur. Ja, og det må man jo bare erkende, at det gik ikke helt, som det skulle. Så ved vi også godt, der er nogen deroppe fra det der nisseområde deroppe i nordvest. Men vi skal ikke komme for meget, fordi det der sker, når nissefar han drager ud, så bliver nissemor jo opgraderet til nissefar. Ja.
det var sjovt. Og det der med at få en nissemor opgraderet til nissefar, det er sådan set meget godt. Men det giver altså nogle problemer, fordi så er der to nissefar i huset. Og to nissefar, jamen, vi er rimelig frisindede der, hvor jeg kommer fra. Vi har haft pride, og jeg ved ikke hvad. Men ikke desto mindre, så giver det altid. Det er, ja, det er noget værre noget, det er helt lov der. Men det giver altså, selvom man finder ud af, at hvem er så nissefar og hvem er så nissemor, så kan man ikke rigtig finde ud af det alligevel. Så nissemor, hun siger til nissefar, nu kan det sat. Nej, det sagde hun nok ikke, fordi det gør. Men i hvert fald, så fandt de ud af, at det var nok bedre, at nissefar han blev opgraderet til nissefar igen, og nissemor blev nissemor igen. Jeg siger ikke, hun blev nedgraderet, fordi vi har godt vidst hele tiden, hvem der har bukserne på, så det kan være lige meget. Men et eller andet sted, så har man i hvert fald fundet ud af, sammen, Kari, at det er bedre, at nissefar er nissefar, og nissemor er nissemor. Så er det sådan, det er. Så nissefar han kommer hjem til nissemor, og så er den givet ligesom barberet. Så det er ligesom det, man ligesom ender ud i. Se, det var et lille eventyr. Næste eventyr. Er det ikke det? Jo, ja, ja. Og det korte og lange er, at vi er rigtig glade for, at nissefar og nissemor har fundet hjem igen. Vi er rigtig glade for, at vi har fået lov til at være her. Og vi er rigtig glade for, at I er og møgungerne. Det har været en fornøjelse at følge jer i alle 25 år. Det er varmt med nisseuge på, vil jeg sige. Men det har været en oplevelse. I har været rigtig mange spændende ting igennem. Det har været en rigtig, rigtig stor oplevelse at følge jer på sidelinjen. Og held og lykke med endnu 25 år. Og jeg synes, vi skal rejse os alle sammen. Og så vil vi have lov at lige gå ned. Og skål og tillykke, nissefar og nissemor. Og glædelig jul. Og glædelig jul. Godt nytår. Godt nytår.